Trods Danmarks lidenhed med sølle godt sådan 5 millioner indbyggere og blot 44.000 kvadratkilometer at brede os på, ja, så kan vi et eller andet i triathlon. Rasmus Henning og Torbjørn Sindballe vil begge til tops i Hawaii Ironman. Målet er det samme. Vejen dertil er vidt forskellig. Mit mål er at vinde Hawaii. Jeg går efter at vinde Ironman på Hawaii. Jeg har jo min første topning allerede her midt i april måned. Jeg regner med at toppe nogenlunde i juli. Selvom der kun er plads til en af dem øverst på podiet efter 3,8 km svømning, 180 km på en cykel og 42 km løb, så kan de få glæde af hinanden i den daglige træning. Det er også inspirerende at have en så god træningsmarker, som kan byde op til dans og tvinge mig til at gøre mit bedste. Derfor så er vi også nødt til at være meget bevidste om, hvornår vi er konkurrenter og hvornår vi kan lade være med at være det. Lige så klar som målet er, lige så klar er de to, når de skal pege på deres største fordel. Jeg har jo kørt Hawaii 4 gange efterhånden, og det giver mig selvfølgelig en fordel i forhold til den lange der. Ja, min fordel er, at det her det er helt nyt og spændende for mig. Jeg skal derover første gang og er selvfølgelig meget motiveret for at gøre det rigtig godt. Jeg kommer formentlig til at være lidt foran på svømningen, så kommer Torbjørn nok bullerne forbi undervejs på cykling. Og så forhåbentlig kommer jeg til at løbe godt og også indhente Torbjørn til sidst. Vi kommer til at være 2 forskellige steder i løbet undervejs. Vi kommer sikkert til at se en anden på cykel, og så kommer vi måske, og forhåbentlig ikke, hvis det står til mig, til at se en anden på løb.